Weekenden før juleaften var der stor aktivitet i FO-byen. Der skulle pakkes 200 julekasser, desuden var man lørdag i fuld gang med at gøre klar til søndagens julefrokost for de hjemløse. Rikke Seiden står bag initiativet. Vi mødte hende lørdag i FO-byen. Hvad er det i gang i øjeblikket? Vi er ved at pakke mandelgaver ind, der skal i 200 julehjælpskasser. 200 af de her pakker vi ind. Og de skal så? Ja, til julehjælpskasser, som vi laver. Til 200 socialt udsatte familier. Hvordan er det projekt kommet i stand? Jamen sidste år, der fortalte min veninde mig, at hun sidder som socialrådgiver og fortalte om alle de her, der ikke får julehjælp, der får afslag. Og det kunne mit hjerte ikke bære. Så spurgte jeg, om jeg ikke måtte få lov til at prøve at se, om jeg kunne samle ind til at lave de her kasser. Og det gik så igennem juridisk afdeling og sådan noget ude ved dem. Så det er de rigtige, der får? Ja. Men vi har så fået lov til at være her i FO-byen. Det er fjerde år, det her. Der er jo enormt meget tøj her. Yes. I kan vel ikke fordele det hele? Nej, det kan vi ikke. Når vi er færdige i morgen søndag, når alle de hjemløse de kommer og har taget det tøj, som de gerne vil have, så pakker vi det hele sammen igen, og så kommer min ven Mohammed og henter det hele, og der er han så med i en gruppe, der sørger for, at alt tøjet det så kommer til Syrien. For det er jo rigtig koldt dernede også nu her, og de har jo brug for tøj, så de sidste fire år, der har vi haft en aftale med dem om, at de så kommer og henter tøjet dertil. Så vi hjælper jo, altså, det er ikke kun her i byen, men vi hjælper, du ved, der er ikke noget, der går til spilde, og det er jo også det, der er mega fedt. Julehjælpskasserne, dem her, de er doneret fra et firma, og forskellige andre firmaer har også doneret, og ellers så har jeg købt mange af tingene, fordi jeg lavede sådan en velgørenhedsbingo i oktober måned, hvor jeg fik samlet 25.000 ind til det. Så du har haft travlt? Det er faktisk noget, du starter allerede i oktober? Ja. Det gør jeg. Nu kan vi se her, alle der skal passe. De får alt til julemenuen, ikke? Og så får de også ekstra ting. Så har vi fået alt det her sunlolly ud fra fødevarebanken, som var noget af det, de havde overskud. Ja. Ja, og så er der ellers bare alt. Taffelchips, de rigtige. Og småkager får de også. Kartofler, frugt. Så får de mælk og fløde og alting, så de har til julemiddagen. Og ænderne skal have 200 frosne ænder på onsdag. Hold da fast. Og det er så onsdag, vi deler kasserne ud også. Ja, det er onsdag. Ja. Og i morgen er søndag, det er lørdag i dag. Ja, i morgen det er der, hvor de hjemløse kommer her til julefrokost. Ja. Så det er jo et kæmpe arbejde. Hvorfor gør du det her? Jeg kan ikke lade være. Jeg synes bare, det er fedt at hjælpe. Ja. Og se, det kommer du til at se i morgen, når du kommer herned også, se hvor glade folk de er. Det betyder bare alt. Og en sød lille ting, du skal se her, Jack. Der er en sød dame, der har lavet 200 smuttede. De er smuttede, alle mandlerne. Og han har sat skilte på her. Ja. Det synes jeg var fantastisk, at der kommer en. Fantastisk. Og har siddet derhjemme. Så hun har simpelthen lavet et ekstra lille stykke hjælpearbejde for sig selv, ikke? Sidste år, der fik vi også 100 smuttede mandler. Det, ja. Som vi puttede i hver kasse. Ja. Så hun hoppede så på at lave de 200. Så her, der er man så i gang med at lave jule. Yes. Middagen. Julemiddagen. Det hele bliver forberedt i dag, så det bare skal lunes og serveres i morgen. I morgen søndag. Ja. Ja, det er anden, Jacob. Der var ikke et øje tørt. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Du er ved at modtage hjemløse. Ja. Nu er vi nået til dagen efter, det vi lige har optaget. Yes. Og er I klar? Vi er så klar. Vi har gået og ventet den sidste time. Fordi vi var klar med det hele. Vi var klar med det hele. Vi har bare glædet os. Ja. Alle de frivillige står også og venter og glæder sig. Ja. Vi har hundemad heroppe, hvis der kommer nogen med hunden. Ja, det gør der vel. Der kommer nogen med hunden. Ja, men der kommer ikke så mange alligevel. Okay. Der var et år, der havde jeg fået doneret 400 kilo hundefoder. Og der kom en med tre hunde. Nå, okay. Det var det, så der var rigeligt med. Så de blev mætte hundene? Ja. Jamen, så kommer vi jo ind her til fri bar. Ja, fri bar. Ja. Der er øl og sodavand. De hjemløse siger selv, at de vil ikke have stærk alkohol, ingen vodka og ikke noget af det sprut der, fordi det bliver de dumme i hovedet af, siger de selv. Det får de ikke, for de har selv valgt, de bare gerne vil have øl og sodavand. Okay. Og så kan jeg se middagen her. Der er lavet alt mad til dem. Ja.
Det ser jo perfekt ud. Det er dejligt. Ja. Hvordan går det med tøjet derinde? Det går fint. De er i gang med at klippe. Frisørerne, de er i gang med at klippe og barbere folk og det hele. Så, der så det, er en, også, det er en del af gaven, det at blive klippet? Det er det i hvert fald. Ja. Så de bliver gjort juleklar. Hvor mange kan I nå at klippe her i formiddag? Rigtig mange. Der kommer så mange igennem på sådan en dag. Det er dejligt. Ja, det er så fedt. Ja. Rigtig mange. Skal du tage røde sig? Ja. Ja. Det er lige forsyret hele, kan ja, det er flot. Og så er det jo sko og tøj til tøj. Og så er der tøj. Det er jo ligesom, der er åbent i en tøjbutik nu, hvor det hele bare er gratis for dem. Og så har vi jo alle de frivillige, der så hjælper med at finde, hvad de gerne vil have. Og ja. Så. Det bliver jo fint. Hvad siger du til sådan et arrangement som det her? Jamen, jeg synes, det er et fantastisk arrangement. Man kan hjælpe dem, som ikke har så mange muligheder og sådan noget. Så synes jeg jo bare, det er fantastisk. Er der for lidt af det, eller er der ved at være meget? For jeg synes, byen Aarhus støtter godt om. Altså, jeg snakkede lige med en kammerat i går. Jeg synes, der er kommet meget mere fokus på det her med hjemløshed og udsathed. Og jeg synes bestemt, at den almindelige dansker begyndte at anerkende det. Og jeg synes, der kommer meget mere... Der er mange flere, som prøver at hjælpe de svage, synes jeg. Så det synes jeg bare fedt. Tillykke med arrangementet. Og jeg kan høre på Topper, som er hjemløs, som jeg kender, at det er rigtig godt. Ja, det er det. Der kommer også musik og sådan noget senere. Ja, det synes jeg. Så... Tillykke med det. Tak.